Rigtig hjertelig velkommen til vores åbent hus arrangement, hvor vi som sædvanligt starter med et lille foredrag, et lille oplæg, hvor jeg vil fortælle om det, vi laver her på instituttet. Og for at det skal være sådan en lille smule varieret, og ikke bare det samme, vi fortæller hver gang, og for at det ikke kun skal være logistik og praktiske ting og timer og hvad ved jeg omkring vores uddannelser, så plejer jeg at fortælle sådan lidt mere om selve den måde, vi arbejder på, altså hvad IDTerapi er for noget. Og i aften, der har vi så fået temaet, som hedder Orkanens Øje, fra kaos til sindsro og sunde relationer. Så det er det, jeg vil prøve at sige noget om i aften. Jeg vil lige sige, at med mig i aften, der har jeg så Annie Olesen, som er underviser blandt andet her i den her afdeling. Vi har jo også en afdeling i København. Og så er der Morten Bay, min computer. Jeg har talende computer, fordi jeg ser ikke så godt, for at sige det mildt. Min computer, den kalder dig for Morten Bay. Så og Morten underviser også her i den her afdeling, og han underviser også en hel del, eller har i hvert fald gjort det i København nu. Er det mere herovre efterhånden? Så får vi se, hvad fremtiden bringer. To ekstremt erfarne, superkompetente undervisere, og udover det, så er de nu faktisk ret okay mennesker. Så for at sige det på jysk. Okay, vi starter. Og nu hed undertitlen, altså ud over Orkanens Øje. Orkanens Øje, hvad er det? Det er det stille sted i en orkan. Det vil sige, det er det rolige stille sted i enhver orkan. Og det ved man i de lande, hvor man virkelig har orkaner, der vil noget. Der er der et centrum i orkanen, hvor det er vindstille. Og det kalder man så Orkanens Øje. Og det er selvfølgelig et billede på, at i verdens turbulens, altså i vores liv for eksempel, hvis vi går ud i periferien, hvis vi lever ud i periferien, så er der en form for turbulens eller kaos. Vi bliver nemt blæst omkuld af livets omstændigheder og de ting, der sker i vores relationer, i vores arbejdsliv, i vores økonomi. I verdenssituationen. Verden er jo et noget turbulent sted i disse år, må man sige. Så der er masser af turbulens ude i periferien af orkanen. Men i centrum er der stille. Så det er spørgsmålet om, vi lever ude i periferien, eller om vi lever inde i centrum af orkanen. Så. Og så undertitlen, det er jo så fra kaos til sindsro og sunde relationer. Det siger noget om, at kaos, det er ude i periferien. Og sindsro, det er inde i centrum. Og fra centrum har vi mulighed for at relatere med hinanden på en helt anden måde. Og alt sammen, det er jo billeder, det er metafor, så jeg skal nok komme mere ind på, hvad der ligger bag den metafor. Lad os starte med noget kaosteori. Okay? Og det bliver den super enkle, forsimplede, forståelige version af kaosteori. Kaosteorien siger, at kosmos som sådan er kaotisk, altså fyldt med partikler, der bevæger sig i alle mulige retninger. Inden for fysikken, ikke også, der partiklerne farer og hister her alle vejen i kaotiske bevægelser. Men så er der nogle af partiklerne, som kommer til at fungere som det, man så kalder for attraktorer. Altså nogle tiltrækningspartikler, nogle omdrejningspunkter, som de andre kaotiske partikler, de begynder at samle sig omkring, ligesom at danne mønstre omkring, danne baner omkring. Et meget godt billede, det er jo solsystemet, hvor vi har solen, der ligesom er centrum. Det er en attraktor. Ikke også? Som tiltrækker sig alle de her forskellige planeter, som indgår i baner. Og en gang imellem, så kommer der så nogle store
himmellegemer ind og slutter sig til. Og det samme med de forskellige planeter. Vi har kun én måne, og lige for tiden har vi to, men vi har kun én måne, ikke også? Og den er også i kredsløb omkring jorden, ikke også? Og ellers ville de her forskellige måner og små planeter, de ville fare forvirret rundt derude i kosmos og være til fare for hinanden og for andre planeter og for sig selv og så videre. Så andre planeter, de har mange måner. Jeg kan ikke huske hvilken, så godt er jeg ikke inde i astronomi, men lige for tiden har vi faktisk to. Der er en ekstra lille minimåne, som er temmelig langt ude. Det er det et eller andet med, at den har en diameter på 20 meter eller sådan noget. Og det er godt, at den ikke bare er røget igennem atmosfæren og havnet et eller andet sted på jorden, fordi det vil gå frygtelig galt. Ikke? Også det vil være værre end flere atombomber, ikke? Også hvis den landede. Men den er blevet suget ind af jordens tyngdefelt, og nu ligger den der langt ude, og svæver rundt i en måneds tid eller to. Jeg kan ikke huske, hvor længe den gør. Så slipper den efter sigende igen. Jeg ved ikke, hvordan de regner sådan ud, og så farer den videre. Men igen, for at vende tilbage til kaosteorien, så vi ser, at alting er ligesom bygget op på den måde, at også hvis vi går ind i celler og atomer og elektroner osv., der er en attraktor et eller andet sted, hvorom de andre elementer, molekyler og så videre, de finder en eller anden form for mønster, de strukturerer sig som sådan. Og hvorfor om kaosteori? Det gør jeg, fordi at kaosteorien gælder også inden for psykologien. Det gælder også inden for psykoterapien, kan man sige. Vi ved det måske bare ikke. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men det vi laver i det psykoterapi, og her på det sidste også i det trivselsterapi, det er jo en ny certificering, vi har. Hvis man er halvvejs igennem psykoterapeutuddannelsen, så kan man stoppe der og lade sig certificere som ID trivselsterapeut. Ikke også? Og så kan man tage anden del, de næste to år, så kan man blive certificeret psykoterapeut. Så. Men alt, hvad vi laver her, det er jo baseret på ID-tilgangen, ID-metoden, hvor noget af det mest centrale, hvorfor hedder det ID? Det gør det, fordi at det handler om identitet. Ikke også? Det er identitetsorienteret terapi. Hvad er det som en kaosteori, der gør? Det har det med det at gøre, at vores identitet fungerer som et centrum i psyken. Vores identitet, det vi identificerer os med, som kan skifte fra øjeblik til øjeblik, i hvert fald når vi sådan er voksne, det er en form for attraktor i psyken. Hvis I tager ud på de psykiatriske afdelinger, især på de lukkede afdelinger, hvor folk er indlagt med psykoser og så videre, så vil I se mennesker, som mangler et omdrejningspunkt i psyken. De mangler en stabil attraktor. De mangler en stabil kerne, kan man sige, som de kan opleve livet ud fra. Og derfor er de eksempler på ekstremt kaos. Nogle af dem, de forsøger så at skabe et kaos ved at have vrangforestillinger om, hvem de er, ved at være Napoleon, eller Faraos datter, eller andre personer. Så forsøger de ligesom at skabe en kunstig identitet. Eller hvis I tager mennesker, som er røget ud og har været ulykkelige nok til at ryge ud i et misbrug, for eksempel alkoholmisbrug, de vil også på grund af deres misbrug og så videre efterhånden have en noget fragmenteret oplevelse af sig selv, ikke også? Også fordi at de formodentlig ikke kan leve op til deres egne værdier og deres egne gode holdninger og intentioner og så videre, så bliver de frygtelig meget i tvivl om, hvem er jeg i virkeligheden, ikke også? Og så en af de ting, der rent faktisk hjælper for dem, det er, når de for eksempel kommer til AA møder til anonyme alkoholikere, ikke også? Og de kommer ind og i en sammenhæng,
hvor de får en i hvert fald midlertidig ny identitet, som er hvad? Hvad er det, de sidder og siger på de her møder? Jeg vil lige sige, at jeg er en stor beundrer af det arbejde, man gør inden for AA. Så i den sammenhæng, så vil I høre folk sige, jeg hedder Ole, jeg er alkoholiker. Det er jeg så ikke, jeg er så meget andet. Men hvis jeg nu sidder til sådan et møde, ikke, så vil det være en måde at præsentere mig selv på. Det gør de alle sammen. De præsenterer deres navn, så præsenterer de sig som alkoholiker. Det hjælper dem faktisk. Ikke, det hjælper dem faktisk med at få en ny form for identitet, som kan fungere som sådan et omdrejningspunkt, som et stabilt holdepunkt. Fordi hvis vi vil have orden i kaos, ikke? Hvis vi vil navigere i livets kaos, så er vi nødt til at have en attraktor i cyklen. Vi er nødt til at have et omdrejningspunkt, et stabilt omdrejningspunkt. Og i psykologien, der er det stabile omdrejningspunkt, det er identitet. Og ved, hvad identitet i virkeligheden betyder? Det kommer ud af, jeg tror, det er en græsk rod. Det, mange af vores ord, de kommer jo enten ud af græsk eller latin. Ikke også? Og identitet, det kommer så ud af, jeg mener det er græsk, ud af roden, der hedder idem. Idem. Og hvad betyder idem? Det betyder det samme. Så i identiteten ligger der sådan en evne til at skabe stabilitet ved, at der er noget genkendeligt. Vi siger jo også, at vi identificerer noget som et eller andet. Det er også, at vi nu har vi identificeret en person, eller vi har identificeret et eller andet objekt. Eller, ikke også? Så det betyder ligesom at finde ud af, at det er noget genkendeligt. Det er det samme som noget andet, eller det samme som det, vi leder efter, for eksempel. Lad os se på små børn, som endnu ikke har en identitet. De har ikke noget jeg endnu. Identitet er det samme som et jeg. Ikke også? De har ikke nogen identitet endnu. Så hvad elsker små børn? Jeg har en lille efternøler, Elliot på 3 år. Hvad elsker han? Han elsker at høre de samme sange igen og igen og igen og igen. Altså, på en halv times køretur, der kan vi godt nå at høre Chubank Chokolademand Valverde 30 gange. Ikke også? Det er ikke noget problem. Han vil, det kan man måske ikke nå på en halv time, men hvis vi gør en time, så kan man godt nå. Så det vil sige, en af deres måder ligesom at skabe stabilitet på, det er ved at have noget, der er genkendeligt. Så derfor elsker små børn. De vil gerne se den samme tegnefilm igen, igen, igen og igen. Og de ser den, som om det var første gang, kan blive lige begejstret, ikke også? Eller de hører de samme musiknumre. Og Elliot, han hører dem så mange gange, han kan teksten på rigtig mange sange, som 3-årig. Det er ret vildt, ikke også? Hvor er han min søn? Nå, men... så han skaber genkendelighed på den måde, ikke også? Det samme har vi i vores kultur. Altså, vi identificerer os jo i hvert fald for de flestes vedkommende med, at vi er danskere. Så det er en form for kollektiv identitet. Og der har vi så nogle omdrejningspunkter, noget genkendeligt, noget i dem, noget, der er det samme. Jeg kan huske en af de gange, hvor jeg blev opmærksom på, hvor jeg først tænkte, det er for langt ude, det var, at dengang man afskaffede det her med rådhusklokkerne, der ringede hver middag klokken 12. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Det er en del år siden. Men indtil da, der havde hver eneste middag klokken 12, så bimlede rådhusklokkerne ud over radioerne i det ganske land. Ikke også? Det var dengang, hvor man kun hørte P3 eller P1 eller noget af den stil. Så bimlede det ud, og det var det samme hver gang. Og de bimlede alle 12 gange, og inden da var der vist nogle slag først. Jeg kan huske, at vi havde på det tidspunkt, der havde vi en samojedehund. I ved, de der hvide slædehunde. Og hvis vi var ude at køre bil, og hun sad om bag i, og så kom rådhusklokkerne der kl. 12, så stak hun også lige så forudsigeligt og stabilt, så stak hun snuden i vejret, og så hylede hun som en ulv
lige så længe som rådhusklokkerne de lød, ikke? Så hun holdt først op igen. Det var sådan, så sad hun deromme bag hende. Så vi havde både rådhusklokker og hund, som markerede, at nu var klokken 12. Det var den samme genkendelige hverdag i Danmark. Ikke? På samme måde har vi jo kongehuset, uanset om man er royalist eller ej, ikke? Så er det for mange mennesker. Man kan jo tænke, hvorfor beholder vi sådan en gammeldags institution, som på alle måder er udemokratisk og mærkelig og ikke lige for loven osv.? Jo, fordi vi har den der romantiske forestilling, og i virkeligheden så er det sådan en måde at skabe identitet på. Vi danskere, vi er et kongerige, ikke også? Nu har vi en rigtig konge og dronning, ikke også? Så det vil sige, der er noget genkendeligt også i vores identitet. Og sådan kunne man tage rigtig mange af vores traditioner, ikke også? De er med til at skabe et omdrejningspunkt i kaos. Hvis vi ingen traditioner havde, hvis vi ingen ritualer havde, hvis ikke vi havde noget genkendeligt, så ville vores samfund blive mere kaotisk, end det er. Så det der med omdrejningspunkter er noget vigtigt. Det der med genkendeligheden, noget med, at noget af det samme, er vigtigt for os. Se, i starten af livet, som sagt, der har vi har ikke rigtig nogen jeg-fornemmelse. Vi ved ikke, hvem vi er endnu. I de første 2,5 til 3 år, faktisk frem til Elliot, han var cirka 3, han nu er 3 år og nogle måneder, der sagde han ikke jeg og dig og sådan noget. Han talte om sig selv i tredje person, og han kunne ikke sige Elliot dengang, så han sagde Eert. Så han omtalte sig som Eert er sulten, for eksempel, ikke også? Eller Eert er æble, ikke også? Eller noget i den stil. Nu siger han jeg. Det er så sjovt at lægge mærke til, når de begynder at få et jeg, sådan imellem 3 og 4 års alderen, så begynder de at sige jeg. De har fået et omdrejningspunkt. De begynder at have den første sådan spæde identitetsfølelse. Og hvad er den så hæftet op på i de første 4 år? Altså fra sådan 2 til 4, hvor de sådan udvikler den første jeg-fornemmelse. Den er hæftet op på, hvad de er gode til. Hvad de slipper godt af sted med. Hvad de kan. Og prøv at lægge mærke til små børn i den alder. Se far! Se hvad jeg kan! Se hvad jeg kan! Ikke også? Og så viser de, hvad de kan. Ikke også? Og så hopper de løs, som om det var altså europamesterskabet i højdespring, ikke også? Og med vild begejstring. Og så skal man rose dem selvfølgelig, og så bliver de så stolte. Og ved hvad det er? Det er selvtillid. Det er vores første sådan oplevelse af jeg er forbundet med selvtillid. Og hvad er selvtillid? Det er den første attraktor. Det er det første stabile omdrejningspunkt i synen. Og det ligger der stadigvæk i sammen det lag af vores udvikling. Jeg beskriver ofte vores udvikling som årgangsringe, ikke også? Og så det næste lag ligger sig udenom, og det næste lag ligger sig udenom, og det næste lag ligger sig udenom. Og jo længere vi kommer ud, jo mere vi ligesom omfatter, fordi når jeg rykker til den anden årgangsring, til selvværdsfølelsen, det kommer vi til lige om lidt, så er det som om, at så inkluderer jeg stadigvæk selvtilliden, som ligger som den første sådan stabile selvfølelse herinde, ikke også? Så den holder ved resten af livet en mere eller mindre god selvtillid, afhængigt af, hvordan det er gået os i livet. Ikke bare der mellem 2 og 4, men også længere fremme. Altså, der sker stadigvæk en udvikling, fordi nu er den inkluderet. Selvtilliden starter bare fra omkring 2-årsalderen og udvikler sig derfra, ikke også? Og så omkring 4 til 7-årsalderen, der begynder vi at udvikle selvværd, som er det næste omdrejningspunkt. Og læg mærke til, at omdrejningspunktet bliver større og større. Ikke også? Det bliver mere og mere stabilt, mere og mere omfattende, fordi det indeholder flere og flere lag, eller flere og flere ringe. Ikke også? Så det vil sige, at jo større omdrejningspunktet er, sådan hvis vi ser det som
overgangsringe, ikke også? Jo mere stabilt er det, ikke også? Så min næst yngste, Noam hedder han, han havde i modsætning til min tredje ældste, min næst ældste, jeg har fire børn, ikke også? Oliver, han opfattede lynhurtigt, uden at der nogensinde var nogen, der havde fortalt ham det, at jeg ikke kunne se. Det var bare et eller andet. Sådan, nu har han også altid været vanvittig god til sådan bare at sidde og jagtage. Så han har siddet der og jagtaget, og ikke engang forstået, hvad det var, han jagtog, men han opfattede bare ham der. Han har da vist lidt problemer med øjnene. Og det opdagede jeg jo ved, at han, hvis han skulle vise mig noget, i modsætning til alle de andre af mine børn, så han sagde ikke, se far. Oliver, han kom hen, og hvis han ville vise mig en bil, eller hvis han ville vise mig et eller andet legetøj, så kom han hen og gav mig det i hånden. Og han, det var ikke altid, han sagde noget, han kom bare hen og sådan, du kan alligevel ikke se, så jeg behøver ikke at sige noget om det her, men herfra, ikke også? Så skulle jeg mærke det. Så han opfattede det. Lige så vel som han, og jeg, for eksempel når vi skulle ud og køre, altså jeg må jo ikke køre for politiet, de vil ikke have det, så jeg sidder altid på stedet. Og det sjove ved det var, at Oliver, han, der var aldrig nogen, der havde instrueret ham om det, men han, hvis jeg stod der og åbenbart så lidt hjælpeløs ud, så havde han opfattet det, så gik han hen og tog min hånd, og så lagde han min hånd på dørhåndtaget, uden at sige noget. Og så gik han om bag og satte sig. Ikke også? Han har ikke været mere end 4 eller 5, før han gjorde det der. Så han har opfattet det. Men tilbage til Noam, min næst yngste. Det fattede han ikke. Det gør Elliot heller ikke. Han fatter ikke det der med, at jeg ikke kan se. Altså, og det gør de færreste små børn. Min ældste, som i dag er 30, fattede det heller ikke. Og det var virkelig en gyser, Noam, fordi han fik selvtillid ved at gøre vilde ting. Blandt andet så hoppede han op på spisebordet, og så sprang han ud fra spisebordet, og så skulle man gribe ham. Og det gjorde han altså også ved mig. Så han stillede sig op på spisebordet, og jeg anede nok, at han var deroppe. Jeg kunne pludselig høre, når han så pludselig råbte, Gib, far! Det betyder grib, ikke også? Så kan I gætte, hvor gammel han har været. Ikke også? Altså, det var mere held end forstand, hvis jeg nåede at gribe ud, ikke også, og få fat i ham. Det var hans måde, sådan at han kravlede også nærmest på væggene. Han var heller ikke mere end 4 år før, så kravlede han op i vindueskarmen, åbnede vinduet og hoppede ud i haven. Nu var der heldigvis ikke særlig langt ned der, hvor vi boede på det tidspunkt. Så så skulle han ud og fange ham ude i haven. Typisk uden tøj på, fordi det brød han sig ikke om at have tøj på. Når han kom hjem fra børnehavet, så af med alt tøjet. Det gjorde de nu begge to, både mine to næst yngste ældste. Jeg har 3 drenge og 1 pige. Men det der med selvtilliden, ikke også? Han skulle hele tiden gøre det ved, at han præsterede et eller andet, han gjorde et eller andet vildt, ikke også? Og så havde han den. Og ikke bare tillid til sig selv, men havde den vildeste tillid til sin omgivelse om, at vi tog os af det. Jeg kan huske en gang, hvor han stod op på første sal, og der var en meget stejl trappe ned. Og så var han overmodig, som han plejede at være. Ikke? Der har han nok været. Ja, under 4. Og så pludselig så kan jeg høre, at han falder helt op fra. Og jeg tænker, shit, ikke? Der var klinket. Og så kunne jeg høre ham bump, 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 komme trillende ned af trappen. Og der ved jeg ikke, jeg havde bare sådan en refleks til at gribe ud hen foran trappen, og så landede han i min arm. Det var sådan, igen, mere held end forstand. Men han var, på den måde var han nervepirrende at være i selskab med. For han havde bare en vældig tillid til sig selv og sine egne evner. Hans selvtillid, den var nervepirrende for hans omgivelser. Og det, på en eller anden måde, så har det holdt ved, altså i forhold til det der med at gøre ting, hvis han vil, så kan han, ikke også? Så han har en god selvtillid. Omkring
4-7 års alderen. Der begynder vi sådan at indgå sådan mere i, altså for det første, så i kraft af, at vi har en identitet, vi har den første identitet, så kan vi begynde at forholde os til her jeg, og der du. Men så begynder vi at få en anden form for omdrejningspunkt i psyken, fordi nu vi indgår i sociale relationer, det vil sige, nu begynder vi at være sammen med legekammerater og skolekammerater, når vi når til 0. klasse, 5-6 års alderen, og 1. klasse i sådan 6-7 års alderen, og så begynder vi, og det der med, hvad andre synes, og det der med at være en del af fællesskabet, og ligesom have sin plads der, det bliver det nye omdrejningspunkt. Det bliver det stabile omdrejningspunkt. Det er det, der betyder allermest for os, det er, hvordan opfatter andre os. Nu er vi ude i den næste overgangsring. Der får vi selvværd. Og hvad er selvværd? Altså selvtillid, det er jo det der med, altså, at vi identificerer os med, hvad vi kan, og hvad vi præsterer, og I kan stadigvæk høre voksne folk, altså idrætsfolk, som siger, jeg er sgu stolt af mig selv. Det er dejligt at høre, ikke også? Fordi det kommer fra et sundt sted. Ikke også? De præsterer virkelig noget. Eller I hører deltagere i X-Factor, som siger, at de er skide stolte af sig selv. Eller Holger Rune, som vinder en tenniskamp og siger, som emmer af stolthed. Ikke også? Fordi det kommer ligesom derindefra. Konkurrencegenet kommer indefra fra selvtilliden. Ikke også? Så de er stolte af sig selv. De er stolte af deres præstationer. Ikke også? Men det er ikke det, der er omdrejningspunktet. Det primære omdrejningspunkt, når vi kommer i 4-7 års alderen, der får vi en anden attraktor i psyken. Der er noget andet, som er meget mere stabil for os, og det er det der med, at vi har en betydning for andre. At vi er vigtige nok til at være en del af fællesskabet. At vi er en vigtig del af familien. At vi er en vigtig del af fællesskabet. Det er meget vigtigere for os. Så det er et meget mere stabilt omdrejningspunkt i psyken. Og det vil det også være efterfølgende for voksne mennesker. Altså, der er mere stabilitet i psyken, i selvværd, hvis man har en god selvværdsfølelse. Hvis man føler sig som et vigtigt menneske, fordi på en eller anden måde, så giver det en følelse af eksistensberettigelse. Man betyder noget for nogen. Jeg er en vigtig del af en sammenhæng. Jeg er en vigtig del af menneskers liv. Det er et meget vigtigere omdrejningspunkt. En meget vigtigere kilde til stabilitet. Meget mere solid, end hvad jeg kan præstere. Hvorfor? Fordi hvis der er noget, jeg kan, ikke også? Det kan jeg miste. Altså, der er mange ting, evner vi har, eller færdigheder vi har, dem mister vi alene på grund af vores alder. Der er nogle ting, vi ikke længere kan, efterhånden som vi bliver ældre. Eller vi kan have medfødte sygdomme, som pludselig kommer til udtryk, som mig, der mistede synet i 16-17 års alderen, for eksempel. Og jeg skulle have været tegner, arkitekt. Ja, der var mange ting, jeg ikke var skide god til. Så min selvtillid, den var bundet op på meget få ting, så den var skrøbelig. Min selvtillid, den var meget skrøbelig. Og da jeg så mister synet som 16-17-årig, så forsvinder der et meget, meget vigtigt omdrejningspunkt i mit kaos, i mit liv, i min psyke. Hvad betød det? Ja, hvis man mister det stabile omdrejningspunkt i psyken, så opstår der kaos. I mit tilfælde som angst. I andre menneskers tilfælde, hvis de har været virkelig identificeret med, for eksempel med deres karriere. Rigtig mange i fortiden har det meget været mænd, der har været karrieremænd. Ikke også? Og som har lagt det meste af deres identitet i, hvad de kunne præstere der. Ikke også? Det er også derfor, jeg siger til kvinder, og har sagt til kvinder igennem de mere end 40 år, jeg har arbejdet som psykoterapeut, så har jeg sagt til kvinder, lad nu være med at kritisere ham. Ikke også? Fordi det er hans eneste stabile omdrejningspunkt, det er, hvad han er god til. Altså, det er jo sådan den typisk mandlige måde at finde identitet på, eller har i hvert fald været det. Ikke også? Så de der karrieremænd har jo været identificeret med deres job og det, de var rigtig gode til. Så har jeg sagt til dem, lad nu være med at kritisere dem. Prøv at rose din mand for den ene lusede lille ting, han gør okay. Og så skal du bare se
resultater. Ikke også? Så skal du, han bliver en helt anderledes mand. Hvis du kritiserer ham, så får han sjovt nok mere og mere travlt på jobbet. Hvorfor? Fordi han søger det, han er god til. Han søger det, som giver ham selvtillid. Som giver ham en oplevelse af stabilitet. Ikke også? Noget, han kan stole på sig selv. Ikke også? Han søger stabilitet. Så har jeg så også sagt, altså, fordi der er nogle uhyggelige statistikker. Jeg kan ikke huske, om det er i Danmark eller i Europa eller om det er i USA, men man har i hvert fald lavet nogle undersøgelser, der viser, at mænd, som stopper deres karriere, efter de har virkelig har været karrieremænd, ikke også? De dør efter cirka 3 år, ikke også? Hvis ikke de har noget andet at skabe stabilitet omkring, som, hvis de ikke har nogle andre omdrejningspunkter, som giver dem en oplevelse af identitet. Så jeg har så sagt til de der kvinder, stop med at kritisere, med mindre selvfølgelig, at du gerne vil have pensionen for dig selv. Ikke også? Nå, den som kun tager sjov for sjov, og alvor kun alvorligt, han og hun har kanskje fattet begge dele dårligt. Var det ikke sådan, Piet Hein sagde? Noget i den stil, ikke også? Så det er ikke kun en joke. Der er faktisk statistikker, der viser, hvor meget vores identitetsfølelse betyder, altså vores stabile omdrejningspunkt betyder for vores helbred, for hvor længe vi lever, ikke også? For sygdomme, for alt muligt, for livskvalitet, for trivsel, for vores evne til at komme ud af traumer, PTSD, angst osv. En af grundene til, at jeg har kaldt det her for ID-terapi, er fordi, at jeg opdagede ret tidligt, ud af min egen livserfaring, hvad identitetsfølelsen betyder for stabilitet i kaos, eller for at have et solidt holdepunkt i kaos. Hvis ikke vi har en god selvfølelse, og det kan så være selvtillid, det kan være selvværd, det kan være selvrespekt, det kommer vi til lige om lidt. Hvis ikke vi har en af de her tre grundlæggende selvfølelser, som en god selvtillid, en god selvværdsfølelse, en god selvrespekt. Hvis ikke vi har det, det inden for jegets eller inden for egoets rammer, ikke også, så er der noget, der begynder at halte. Så får vi symptomer på, at vi ikke trives. Hvis ikke vi har en god selvværdsfølelse, så mistrives vi socialt. Ud fra den tese, der hedder, altså det er sådan en lille ordsprog, jeg har lavet, eller hvad man nu vil kalde det, som hedder, at forholdet til andre bliver ikke meget bedre end dit forhold til dig selv. Så hvis mit forhold til mig selv er i høj grad selvværd, ikke også? Hvordan har jeg det med mig selv? Anerkender jeg mig selv? Har jeg en god selvværdsfølelse? Hvis ikke jeg har en god selvværdsfølelse, så tror jeg heller ikke på, at andre værdsætter mig. Så bliver jeg anerkendelseshungrende, ikke også? Og hvem af os kender ikke det? Vi vil godt have lidt påskyndelse. Vi vil gerne have lidt anerkendelse. Vi vil gerne have sådan lidt, at andre synes, vi er okay, ikke også? Fordi hvis andre synes, vi er okay, så får vi sådan lidt en, i hvert fald sådan en eller anden substitutfølelse af, om så er jeg nok okay, indtil der er nogen, som tilsyneladende ikke anerkender os. Eller indtil der er gået et stykke tid, så skal vi ligesom bekræftes igen. Det er en umulig opgave for en kæreste, for en ægtefælle, at give os selvværdsfølelse. Og hvor mange af os prøver ikke at få dem til det? Du må godt sige lidt mere, at du elsker mig. Hvis vi overhovedet siger det, mange af os, vi har det jo sådan, at hvis jeg skal bede om det, så er det jo ikke rigtig kærlighed, det jeg får. Min kæreste skal helst komme med de der anerkendelser, påskyndelser, værdsættelser, kærlighedserklæringer, helt af sig selv, så jeg kan føle mig betydningsfuld. Ikke også? Fordi ellers er det ikke rigtig kærlighed. Og det samme med, de skal også kunne gætte mine behov. Fordi hvis ikke en kæreste, en ægtefælle, kan gætte, hvad jeg har brug for, så elsker de mig ikke rigtigt. Vel? Det ved vi godt. Ikke også? Og det er der, hvor jeg plejer at sige, find en klar variant. Ikke også? Så. Nå, selvværdsfølelsen som sådan. Da jeg mistede synet, så var det jo godt, at jeg trods alt havde
følte, at jeg havde en vis betydning for mine, for min familie, ikke også? For min søster på det tidspunkt, ikke også? Altså, jeg har en tvillingssøster, som og vi var meget tæt der i barndommen og opvæksten, så jeg vidste ligesom, at jeg betød noget, ikke også? Jeg betød noget for især min mor, ikke også? Kunne jeg mærke hendes kærlighed, selvom hun aldrig sagde, jeg elsker dig. Det brugte man ligesom ikke så meget der i 50'erne og 60'erne, det der med at sige til sine børn, jeg elsker dig. Vi andre, vi siger det jo 20 gange om dagen til vores børn, hvis det kan gøre det, ikke også? Så det var jo godt, at jeg havde bare en smule selvværdsfølelse, selvom den var nu ikke sådan overdrevet god. Så jeg skulle ud og bekræftes på alle mulige måder, mere eller mindre heldige og uheldige måder, i min teenagealder især, ikke også? Fordi at jeg, altså så stabil, var min selvværdsfølelse heller ikke. Det kom først, da jeg begyndte at arbejde med, da jeg begyndte at gå i terapi, så begyndte jeg at få en bedre selvtillid, fordi min psykoterapeut var rigtig god til at få mig til at opdage, hvad jeg rent faktisk havde gjort godt, hvor jeg rent faktisk præsterede, hvor jeg faktisk ikke var så tosset i de ting, jeg havde gjort, ikke også? Og ligesom var god til at få mig påpeget, hvad jeg faktisk havde udrettet i mit liv, ikke også? Og så havde folk i hvert fald meget travlt med i en periode der at sige, selvom du er blind, nu har jeg aldrig været blind. Jeg har bare ikke kunnet se. Det er noget andet. Jeg har aldrig gjort det til min identitet. Så derfor har jeg haft mange uheld, fordi jeg har glemt, at jeg ikke kan se. For jeg har ikke opfattet mig selv som blind. Så jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har glemt min hvide stok, når jeg er gået ud af døren. For eksempel, jeg har glemt det også. Eller jeg har glemt den et sted, hvor jeg har været, fordi jeg blev det endte i bil. Jeg har ikke tænkt over det. Eller dengang jeg gik med havde førerhund, så jeg havde det der med at have identitet som handicappet, som blind, fordi det gav jo ikke ligefrem selvtillid, vel, det der med, jeg kan ikke engang finde rundt selv, ikke også? Så derfor har jeg en førerhund, og dengang der havde den røde korsmærker på, og så man lignede sådan en omvandrende lazaret, ikke også, med den der førerhund. så det, ja, jeg kunne ikke fordrage at have den der identitet af at være handicappet, det var det samme som, du kan ikke noget. Og dengang kaldte man det for invalid, ikke også? Du er invalid! Jeg kunne få en invalidepension dengang, ikke også? Det vil sige invalid, ikke også? Manglende værdi, eller ugyldig, ikke også? Så man var ikke rigtig gyldig, eller værdifuld, når man ikke kunne et eller andet. Fordi vi er alle sammen vokset op med, at vi er, hvad vi gør. Og hvis vi gør noget godt, ej, hvor er du god. Ikke mærke til, at vi siger, ej, hvor gør du det godt. Vi siger, hvor er du god. Ikke også? Så vi har fået selvtillid ved at være dem, der gør det godt. Ikke også? Når man så var invalid, ikke også? Handicappet, er de så flinke at kalde det i dag, så var der ikke, altså, så havde man jo ligesom det prædikat, der præsterer du sgu ikke. Altså, du kan ikke engang finde rundt selv, ikke også? Og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har siddet i et tog som ung, der boede jeg i København i en periode, mens jeg faktisk havde mit hjem i Holstebro. Min mor boede i Holstebro sammen med sin nye mand deroppe, så jeg havde en meget lang togtur, 7 timer tog det dengang, i en lille coupé med 6 personer. Og hvis I vidste, hvor mange historier jeg har hørt om, jamen jeg har... Altså, de brugte som regel min hund som undskyldning for at komme i snak med mig. Jeg var sådan, ej, det er godt nok en pæn hund. Kan den se forskel på rødt og grønt lys? Er det rigtigt, at den selv kan... Og så jeg overvejede først at få lavet sådan en pjæse omkring sådan de 10 mest almindelige spørgsmål, fordi jeg var simpelthen så træt af det. Men det var ikke det værste. Det værste, det var, jamen, min nabos fætters overbo, hans onkel, han er også blind, og ved du hvad, han kan selv slå græs, og han kan selv lave mad. Det er jo sådan lige for, han kan selv tørre sig i røven. Ja. Så dygtig er han, selvom han er blind, selvom han er invalid, handicappet, ugyldig, ikke også? Så det er ikke noget, man får selvtillid af, skulle jeg hilse at sige. Måske er det derfor, jeg
har fortrængt. Jeg har ikke rigtig har tænkt, det har jeg ikke lyst til. Da jeg kom på Blindeinstituttet for at lære at bruge stok og læse punktskrift og sådan noget. Der lærte jeg en joke for øvrigt. Hvor slås de blinde om overen på rundstykkerne om søndagen? I ved, de gammeldags danske rundstykker. Om det er, fordi der står alle de sjove historier på. Det virker sikkert. Nå, men der tænkte jeg meget hurtigt, lad mig komme ud herfra. Det er slemt nok ikke at kunne se. Tænk, hvis jeg ender op med at være blind, ligesom de andre. Så jeg blev der ikke så længe. Så. Tilbage til selvværdsfølelsen. Ikke også? Meget mere stabil. Ikke også? Og derfor, da jeg begyndte at gå i psykoterapi, så arbejdede vi ikke kun med min selvtillid. Ikke også? Vi arbejdede også med min selvværdsfølelse. Min første psykoterapeut, arbejdede også med mine relationer, med mit forhold til andre mennesker. Ikke også? For at hjælpe mig med at opdage min betydning og opdage, hvordan jeg i virkeligheden hang sammen med andre. Lærte mig at begynde at anerkende mig selv, at påskynde mig selv. Ikke også? Og i og med, at hun rent faktisk var i stand til at få mig til at opdage, at jeg faktisk er en okay, værdifuld, vigtig person, som betød noget for andre. I og med, at hun begyndte at lære mig at værdsætte mig selv, at sætte pris på mig selv, vil man også kalde det, så fik jeg det meget bedre med mig selv. Det er klart, man er meget mindre afhængig af andres værdsættelse og påskyndelse osv. Man fisker ikke så meget efter. Bekræft lige, at jeg er den vigtigste person for dig. Det er også derfor, vi bliver jaloux. Hvorfor bliver vi jaloux? Det er fordi, vi tror ikke, vi er betydningsfulde nok for den anden. Vi føler os ikke attraktive nok, som måske mere har noget at gøre med selvtillid. Ikke også? Vi føler os ikke betydningsfulde nok, elskelige nok, værdifulde nok for den anden til, at den anden, der ikke vil kigge andre steder hen og synes, at andre er mere spændende og attraktive og betydningsfulde, end vi selv er. Ikke også? Så kan I se, jalousi handler også om selvfølelse. Det handler om dårlig selvtillid, dårlig selvværdsfølelse. I hvert fald i forhold til det at være sit køn eller sin kønsrolle eller være seksuel objekt eller hvad der nu ligger i det. Så i og med at jeg fik det bedre med mig selv, så kunne jeg igen konstatere, uden at jeg tænkte over det på den måde dengang, at forholdet til andre bliver ikke meget bedre end forholdet til mig selv. Selvværdsfølelse opstår ud af selvværdsættelse. Af følelsen af at være vigtig for andre, den er meget mere stabil. Altså, vi kan sagtens holde til at miste nogle evner og nogle færdigheder, noget vi kan præstere, så længe vi føler, at vi er vigtige for vores kæreste, for at vi stadig kan påskynde os selv for at være nogen. Altså, at vi har en betydning i livet, at vi er en vigtig del af en sammenhæng, at vi er ønskede, ikke også, at folk mangler os, hvis ikke vi er der. Så i ID-psykoterapi, hvis vi nu lige skal starte med de første, på vores psykoterapeutuddannelse, og det vil sige, de første to år er samtidig har man samtidig mulighed for at blive certificeret som trivselsterapeut. Hvorfor? Fordi en kæmpe del af trivsel handler om at have en god selvfølelse. Fordi hvis ikke vi har en god selvværdsfølelse, så begynder vores relationer at halte. Hvad betyder allermest for de fleste af os? Det gør at høre til. Det gør at være en del af en sammenhæng. Hvis ikke vi... Prøv at se på alle de unge mennesker. Halvdelen af vores unge mellem 16 og 24, de mistrives. Big time. Ikke også? Der er virkelig lavet en indsats. Også nu begynder vi som certificerede psykoterapeuter. Folk, der er uddannet på et certificeret institut som det her, er faktisk kommet på finansloven. Det vil sige, at vi begynder at få tilskud, eller dem, der mistrives, begynder at få penge med til at gå til en certificeret psykoterapeut fra et certificeret institut som vores.
Ikke også? Så det begynder nu. Ikke også? Så derfor er at, altså, identitet er så vigtig for trivsel. Selvfølelsen er så vigtig for trivsel, for vores relationer, også for vores, for vores sundhed som sådan. Det kommer vi tilbage til. Når vi når til, og jeg skulle lige sige, at det vi gør, vi starter vores psykoterapeutuddannelse. Det første modul, de første 4 dage på det første år, gæt hvad vores hovedfokus er, selvtillid. Vi lærer simpelthen, at i ID-terapi, der må man nødvendigvis arbejde rigtig meget med selvfølelse og identitet. Det gør vi også. Så der, på det første modul, arbejder vi med selvtillid. Det næste modul, de næste 4 dage, som kommer cirka 8 uger efter, så har der været en masse supervision og egenterapi og sådan noget indimellem, men så de næste 4 dage, det næste 4 dages modul, der arbejder vi faktisk med den næste overgangsring, med det næste omdrejningspunkt, som er selvværdsfølelsen. Så vi arbejder med selvværd. Vi uddanner, vi træner jer til at hjælpe mennesker med at få en bedre selvværdsfølelse. Betyder det så, når vi er nået til modul 3 og 4 og 5, at så er vi holdt op med, så lærer vi ikke mere om selvtillid og selvværd? Nej. Men det er ligesom der, det starter. Ligesom vi starter med den inderste overgangsring, så kommer den næste overgangsring, som inkluderer stadigvæk arbejdet med den inderste. Ikke også? Og så kommer vi til det tredje modul, hvor vi arbejder med den tredje selvfølelse, som er selvrespekt. Og det er noget, som ligesom begynder, den overgangsring i livets træ, starter sådan cirka omkring 12-årsalderen, 12-13 år, præpubertet, ikke også? Pubertet, ikke også? Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men teenager, de begynder at have idealer, ikke også? De begynder at have forestillinger om at være på den rigtige side af historien, ikke også? At være politisk korrekte inden for den subkultur, de nu engang tilhører. Jeg kan huske, min datter, da hun var 14, der var det ved at være konfirmationstid, og så spurgte vi hende selvfølgelig, om hun ikke skulle konfirmeres, ligesom de andre. De fleste blev konfirmeret dengang. Og så sagde hun nej. Det sagde hende ikke rigtig så meget. Altså, den udlægning af kristendommen, som man fik i folkekirken, sådan, det kunne hun ikke rigtig identificere sig med. Så sagde jeg til hende, jamen ved du hvad, Ajo, hun hedder Ajo, sagde, ved du hvad, så, fordi det var blevet så moderne dengang, så sagde jeg, så kan du da få en non-firmationsfest. Og jeg er sikker på, at hvis jeg havde kunnet se, så havde jeg set nogle vantro øjne. Hun kiggede på mig, det kunne jeg mærke, med røntgenblikket, og så sagde hun, far, det under min værdighed. Tag den. Så hun ville ikke have en non-firmationsfest. Det var søvdu. Det ville jo bare være for hendes skyld, og det var under hendes værdighed. Det passede simpelthen ikke med hendes værdier. Så hun ville hverken konfirmeres, fordi det passede ikke med hendes oplevelse af, hvad det guddommelige var, eller hvad der var større end hende selv. Den der forestilling om en gammel mand med hvidt skæg, der sad og op i himlen og sådan, det kunne hun slet ikke forlige sig med. Hun er et meget spirituelt menneske i dag, og jeg tror faktisk også, at hun har et forhold til det, vi vil kalde for Gud, men bare ikke på den måde. Altså, det kunne hun slet ikke forlige sig med. Så det var under hendes værdighed at lade sig konfirmere ud fra noget, som hun i virkeligheden ikke synes var hendes version. Og det var også langt under hendes værdighed at lade sig non-firmere for pengenes skyld. Det ville hun sgu ikke. Det har været lidt anderledes med nogle af de andre. Det havde de ikke noget imod. Man skulle jo ikke. Man ville gerne have noget ekstra, lidt ekstra indkomst. Så. Så selvrespekt, det handler om, at vi er kommet i en alder. Det er fra den alder, hvor vi begynder at have idealer og værdier. Og det, der så giver os selvrespekt, det er, når vi rent faktisk efterleve vores værdier, vores idealer. Det er ikke så mange punkter, hvor teenager ellers kan det. Altså, de kan have alle mulige, for eksempel, de kan have alle mulige forestillinger, det ved jeg, om klima og balance
naturen og så videre. Og det står de så og tænker på under et 40 minutter langt varmt bad. Eksempelvis, ikke også? Eller de kan alle mulige andre idealer, som ja, det holder ikke så godt. Så det, der giver sådan en oplevelse af selvrespekt, hvor vi føler os troværdige, hvor vi handler med integritet, we walk our talk, vi gør det, vi siger, og siger det, vi gør, det er der, hvor vi får selvrespekt. Og det kommer naturligvis først, når vi overhovedet begynder at have værdier og idealer. Det kommer altså først derfra, ja, jeg vil sige teenagealderen, ikke også? Der begynder vi sådan, og så udvikler det sig. Og så især fra starten af 20'erne, der er et eller andet, der vokser sammen i frontallapperne. Så faktisk først fra starten af 20'erne, der kan vi sådan helt walk over talk, ikke også? Der bliver vi helt konkurrente eller overensstemmende, der kan vi være overensstemmende med vores egne værdier. Det giver selvrespekt. Det giver en form for ærlighedsfølelse. Så det er der, hvor vi måske gør noget, som faktisk er lidt på bekostning af os selv. Ikke fordi vi er selvudslættende, det ligger længere inde. Det er det, hvis vi har en dårlig selvværdsfølelse, så bliver vi selvudslættende, eller på en eller anden måde, så gør vi utro over for vores egne idealer og så videre, hvis vi har nogen. Ikke også? Når vi begynder at have selvrespekt, så gør vi samtidig ting, fordi det er det mest værdige. Vi kan gøre ting på vores egen bekostning, eller vi kan bide en stolthed i os, eller æde nogle kameler, ikke fordi vi er konfliktsky, men fordi det er det mest værdige, for at få den mest værdige løsning på en situation. På tredje modul af vores psykoterapeutuddannelse første år, arbejder vi indgående med selvrespekt. Og stopper det så derfra? Nej, det gør det ikke. Men nu har vi det. Fordi, som I måske kan fornemme, hvis man har selvrespekt, så har man virkelig noget at tage beslutninger ud fra. Man har noget at navigere ud efter, fra i sit liv. Man har noget, hvor det ikke bare handler om at bare og betyde noget for nogle andre eller præstere noget, men det er et meget kraftigt omdrejningspunkt. Det er virkelig et stabilt holdepunkt i psyken, det her med at have selvrespekt, fordi det giver os følelsen af værdighed. Det er en meget mere moden, meget mere stabil oplevelse af identitet. Det er et meget kraftigere og større omdrejningspunkt. Orkanens øje vokser. Ikke også? Ja. Okay. Vi kommer til den fjerde selvfølelse. Den fjerde selvfølelse er det, som vi kalder for selvværen. Hos os kalder vi det også for det essentielle selv. Det er den selvfølelse, det ligger herude, ikke også? 4. og 5. overgangsring, hvis vi overhovedet når dertil. Det er der, hvor vi opdager det inderste af orkanens øje. Det er der, hvor vi opdager, at vi har en identitet, som ikke er hægtet op på, at jeg identificerer mig med mine præstationer, hvor godt jeg ser ud, hvor godt jeg har klaret den, eller jeg hæfter mig op på, hvor betydningsfuld jeg føler mig i forhold til en social sammenhæng osv., eller hvor jeg ikke kun satser på at efterleve mine værdier og leve værdigt osv. Der er en endnu dybere og større selvfølelse, som vi kalder for selvværen. Og hvad er det? Det er den helt enkle oplevelse af bare at eksistere. Det er det, som kigger ud af jeres øjne lige nu. Det er det, der lytter ud gennem jeres ører lige nu. Det er det, der mærker fra bag hjertet. Jeg kalder det også hjertet bag hjertet. Det er det, der mærker ud lige nu.
Det er det, som er bevidst om tankerne, men som ikke er selve tankerne. Det er det, som er bevidst om de forskellige selvfølelser, men som ikke er dem længere. Det er det, som bare er. Det er orkanens øje. Det er det stille sted. Det er der, hvor der er sindsro. Det er der, hvor vi opdager, at jeg kan føle mig sikker. Jeg kan være i en form for spirituel selvtillid, hvor jeg mærker en sikkerhed og en vished, som ikke er hægtet op på, hvad jeg kan eller ikke kan, hvad jeg præsterer eller ikke præsterer. Jeg føler mig bare sikker. Min værens oplevelse, selve min oplevelse af, at jeg er sikkerhed, er vished. Jeg skal ikke præstere noget. Jeg er bare. Og det, at jeg bare er, er bare så sikkert. Der er en vished, og det er ikke engang sådan, at jeg ved, hvad jeg er sikker på. Men det er selve værens oplevelsen af sikkerhed. Så det er ligesom en ny oktave af selvtillid. Et andet aspekt af selvværen, det er en højere oktave af selvværen. Når jeg hviler ind i min selvværen, mit dybeste væsen, så værdsætter jeg ikke mig selv. Jeg har ikke, når jeg er i den tilstand af bare at være den, jeg dybest set er, så værdsætter jeg ikke mig selv, fordi jeg tænker ikke over mig selv. Der er jeg ikke nogen. Jeg har ikke noget selvbillede. Jeg har ikke nogen narrativ. Jeg har ikke nogen. Jeg baserer ikke min identitet på noget som helst andet end jeg er bare. Men ligesom jeg kan føle mig sikker og vis i den dybeste væren, så vil jeg også opdage noget, som vi faktisk allerede kan opleve som børn, inden vi får et rigtigt jeg. Det er, at vi kan føle, at det her, det eksisterer, er så værdifuldt. Det er forbundet med så meget. Det er så, vi er så taknemmelige. Fordi det er så værdifuldt at eksistere. Og et andet fantastisk aspekt ved selvværen, det er, vi opdager, at vores dybeste natur er kærlighed. Det er jo det, vi længes efter, når i selvværdsfølelsen, der længes vi efter at høre til, at være i kærlighed, være kærligt forbundet med andre. I selvværen, der opdager vi det, at det er, hvem vi er. Vi er kærlighed. Vi er vished. Jeg plejer at sige, vi er kærlighed og lys. Så der er noget, som er i vores dybeste natur. Den vi dybest er, som dybest set er den, som vi har været lige siden vi åbnede øjnene for første gang og kiggede ud på verden uden noget jeg. Det er der stadigvæk. Det, som så verdens lys første gang, det er det, der sidder og kigger ud af jeres øjne nu og hører ud igennem jeres ører fra et dybt sted, fra inde fra jeres selvværd. Det er det, der gør, at I overhovedet, at vi overhovedet eksisterer, at vi er levende, at vi stadigvæk er i vores krop og på planeten. Det er vores sjæl. Selvværden er vores sjæl. Det er orkanens øje. Derfra tager vi gode beslutninger. Derfra relaterer vi ud fra kærlighed. Vores relationer holder op med at være sådan noget, hvor meget kærlighed, opmærksomhed, interesse kan jeg vride ud af min kæreste, min ægtefælle. Vi kommer faktisk med noget. Vi er simpelthen nødt til at dele vores kærlighed fra det sted. Vi kommer ud af et overskud. Vi er kærlighed.
Det tager vi hul på sådan for alvor fra vores fjerde og femte modul på første år. Og på den måde er vi en transpersonlig psykoterapeutuddannelse og trivselsterapeutuddannelse, fordi vi bevæger os ud over selvtillid, selvværd, selvrespekt og selvaccept, som vi faktisk arbejder med på fjerde modul. Det er ikke en selvfølelse i sig selv, det er mere en holdning til sig selv. Ikke også? Men på femte modul, derfra starter vi med at ligesom arbejde på måder terapeutisk, som nu har jeg kun beskedne 43 års klinisk erfaring som psykoterapeut. Jeg startede meget, meget tidligt som 25-årig, som professionel. Min erfaring igennem alle de år, det er, at hvis vi virkelig vil komme PTSD til livs, efter chok, traumer, hvis vi virkelig vil hjælpe mennesker med at komme endegyldigt ud af misbrug, spiseforstyrrelser, angst, depressioner, eller nogle af de mange andre temaer, vi så arbejder med på, altså psykosomatiske helbredsproblemer som sådan, ikke også? Som vi så arbejder på fra andet og tredje og fjerde år. Hvis vi virkelig vil hjælpe mennesker med at komme ud over de problemer, så man ikke falder tilbage efter 3 uger eller et år eller sådan noget. Men hvis man virkelig vil lave bæredygtige, langtidsholdbare løsninger, så skal vi lære mennesker at arbejde med alle fire slags selvfølelse. Med selvtillid, med selvværd, med selvrespekt, selvaccept på fjerde modul på første år, som sagt, og med selvværen, med det essentielle selv. Så det er gennemgående for alle vores 4 år på psykoterapeutuddannelsen, for de første 2 år på trivselsterapeutuddannelsen, det er, at vi arbejder med de her forskellige lag. Og vi bruger rigtig mange forskellige metoder til det. Vi arbejder med kroppen, med vores energi i kroppen. Vi arbejder med samtaleterapi. Vi arbejder kreativt med tegning, med symbolik, med natlige drømme. Fordi vi vil møde mange forskellige mennesker med mange forskellige ytter, med mange forskellige behov, forskellige alder, livsfaser osv., som har brug for forskellige tilgange til psykoterapi, så vi lærer dem det. Men hele tiden med det her med omdrejningspunktet i kaos, med orkanens øje som det dybeste mål, og så find ind til det sted, hvor vi er. Fordi først derfra er der virkelig en dyb sindsro, en dyb centrering, hjerterum, bevidsthedsrum, som vi kan leve et godt liv ud fra, som vi kan skabe trivsel ud fra, som vi kan skabe sunde relationer ud fra, fordi vi kommer med noget kærlighed, vi kommer med noget nærvær selv, og gæt hvad vi får tilbage. Den som har, skal mere gives. Den, som ikke har, skal endda fratages det, han ikke har. Det er sådan en lignelse, er det ikke sådan, det hedder, fra Bibelen, som jeg altid har tænkt, det var da en grusomt uretfærdig regel, ikke også? Men den handler om kærlighed. Hvis vi mangler kærlighed, fordi vi ikke påskynder os selv, fordi vores selvværdsfølelse ikke er okay, så har vi ikke noget. Og hvad gør folk? De løber skrigende væk fra os, fordi de godt mærker, der er en, der vil have snablen ind i mit system. Ikke også? Altså, hvem gider at have en hæftet op på sig, som bare vil suge en tynd for opmærksomhed og kærlighed? Og men den, som har, skal mere have. Ikke også? Skal mere gives. Det betyder, hvis jeg kommer fra kærlighed, hvis jeg er kommet helt ind i orkanens øje, ind til det dybeste centrum, hvor jeg har opdaget, at jeg ikke alene kan føle kærlighed, jeg er kærlighed. Derfra kan jeg inkludere andre i mit hjerterum. Hvad får jeg tilbage som ekstra bonus? Masser af kærlighed. Fordi vi bliver elskelige, når vi hviler ind i vores selvværen. Så det er fundamentet. Vi lægger fundamentet på første år af vores psykoterapeutuddannelse. Vi er meget bekendt et af de ganske, ganske få
institutter i verden, en af de få psykoterapeutiske metoder i verden, hvor alle de her identitetslag, og jeg ved lidt om det, for jeg har haft mere end 40 år til at studere det. Jeg har taget masser af psykoterapeutuddannelser i ind- og udland. Vi er et af de ganske, ganske få steder, hvis ikke det eneste i verden, som virkelig arbejder i dybden fra kaos ind til orkanens øje, hvor der er sindsro og mulighed for sunde relationer. Tak for i aften.